Hos Frederikssund Pejsecenter får du ud over et meget stort udvalg og også topkvalitet og service. Med vores erfaring som skorstensfejer gennem mere end 25 år, er du sikker på korrekt og flot udført arbejde. Pejse køber man selvfølgelig hos sin fagmand. Vi ses i fejrens egen butik, Frederikssund Pejsecenter.